Dags og velkommen til Online Sprog, hvor i dag skal jeg fortælle lidt om perfektum, participium, det vil sige før nutid, og den måde vi arbejder med det på spansk. Jeg vil selvfølgelig gerne sige undskyld i forhold til min udtale, eller hvis der er nogle fejl i forhold til min sætningsopbygning på dansk, men jeg gør selvfølgelig mit bedste. Men lad os lige kigge på perfektum, participium eller før nutid. Så det første spørgsmål det er, hvornår bruges den? Og her har vi faktisk en rigtig god nyhed, fordi før nutid på spansk bruges ligesom på dansk og engelsk. Så lad os lige kigge på to forskellige eksempler. Som sagt, den bruges om det fortidige, der har forbindelse til nutiden. For eksempel, det er begyndt at regne, og jeg har snakket med min far. Så det er faktisk nemt, fordi der skal vi ikke tænke på andre måder at bruge den på. Altså det er ligesom på dansk eller på engelsk. Så skal vi se på, hvordan deler vi perfektum. Hvordan deler vi før nutid på spansk. Og der er faktisk et lille og meget vigtigt ting, vi skal huske, og det er nemlig et hjælpeusandsord eller et hjælpeverbum. Det skal vi huske, når vi begynder at bygge en sætning, hvor vi skal, skrive en sætning i før nutid. Lad os lige kigge på usandsordet, vi har brug for. Og det er usandsordet haber. Jeg gentager det en gang til. Det er usandsordet haber, som vi skal huske, og vi skal have med, når vi bygger de her sætninger med før nutid. Og hvordan ser haber ud? Lad os lige kigge på første person ental. Det er yo, du, has, og så har vi el, ella, usted, a. Det er et uregelmæssigt usandsordet, desværre. Det er et uregelmæssigt hjælpeusandsord. Og her har vi, hvordan det ser ud i første, anden og tredje person ental. Så husk, at vi kan sagtens udelede yo, du, el, ella, usted. Det kan vi sagtens udelede, men det, som vi ikke må udelede, det er vores hjælpeusandsord. Fordi det hjælper os til at bygge de her sætninger med før nutid. Så lad os lige nu kigge på, hvordan ser det ud, hvordan ser det ud i flertal. Så har vi nosotros, hemos, vosotros, habéis, og så har vi ellos, ellas, ustedes, han. Så her har vi det i tredje person flertal. Og igen, så kan vi selvfølgelig udelede nosotros, vosotros, ellos, ellas, ustedes. Det kan vi sagtens udelede, men det, som vi ikke må udelede, det er selvfølgelig hjælpeusansordet. Så jeg gentager det en gang til i forhold til haber. Så hedder det yo, du, has, él, ella, usted, ha, nosotros, hemos, vosotros, habéis, ellos, ellas, ustedes, han. Så lad os lige nu kigge på de her tre forskellige usandsord, regelmæssige usandsord. Det første usandsord, vi skal kigge på, det er det, der hedder den første bøjning, det vil sige usandsord, der ender på ar, det vil sige ar i navneform. Og her tager jeg et ganske almindeligt usandsord som hablar, der betyder at tale. Og så kan vi se, at nu har vi her usandsordet i navneform. Og det vi gør, det er simpelthen at finde frem til stammen på usandsordet. Og det gør vi ved at fjerne de sidste to bogstaver fra vores usandsord i navneform. Og så har vi det, der hedder stammen. Ikke også? Og det kan vi lige her. Og til stammen skal vi tilføje en endelse, en speciel endelse, når vi arbejder med før nutid. Og det er endelsen ado. Ikke også? Så lad os lige kigge lidt, hvordan den ser ud nu. Så har vi, den lille tekniske fejl her, men altså nu har vi her stammen på usandsordet. Og så har jeg sagt, at når et usandsord i navneform ender på ar, og usandsordet er regelmæssigt, så skal vi bare tilføje endelsen ado til sidst.
så det hedder hablado, som betyder på dansk snakket. Så tager vi, de sidste to bøjningsformer, vi har, det vil sige er og ir. Så har vi et usandsord som comer. Igen, så har jeg et usandsord, der ender på r. Så fjerner jeg de sidste to fra mit usandsord, og sådan har jeg, så finder jeg frem til stammen på usandsordet. Og til stammen tilføjer jeg ido. Og så har jeg det tredje usandsord, det er vivir. Og så igen fjerner jeg de sidste to bogstaver, så har jeg stammen til sidst, og til stammen tilføjer jeg igen, endelsen ido. Og så det ser sådan ud her. Her har vi stammen på usandsordet comer, og her har vi stammen på usandsordet vivir. Og til de her to tilføjer jeg endelsen ido, og så endelsen ido her. Og så har jeg til sidst comido og vivido. Det vil sige spist og båret. Så lad os lige gå lidt videre nu. Så har vi snakket eller kigget på usandsordet hablar. Vi har kigget på, at vi skal lige fjerne de sidste to bogstaver fra vores usandsord. Og når vi har stammen, så skal vi tilføje ado til sidst. Og der har vi faktisk fremgangsmåde. Usandsordet i navneform. Så finder jeg frem til stammen, og det gør jeg ved at fjerne de sidste to bogstaver fra mit usandsord. Og så skal jeg tænke på, nu arbejder jeg med et usandsord, der ender på ar. Så skal jeg tænke på endelsen ado. Og så tilføjer jeg endelsen til stammen. Og det ser sådan ud her. Hablado, som på dansk betyder snakket. Og så hedder det yo he hablado. Jeg har snakket. Du has hablado. Du har snakket. Og så har vi él, ella, usted ha hablado. Det vil sige første enden og tredje person ental. Og så har vi det i flertal selvfølgelig. Nosotros hemos hablado. Vi har snakket. Og vosotros habéis hablado. Og ellos, ellas, ustedes han hablado. Du kan se faktisk, at hablado skal ikke ændre sig. Det får det lov til at se sådan ud i første enden og tredje person ental og flertal. Det er dejligt nemt med, men det som ændrer sig, det er faktisk vores hjælpeusandsord selvfølgelig. Altså hjælpeusandsord hører til første person ental og ikke andre steder. Yo he hablado, jeg har snakket. Ikke også? Og selvfølgelig, når det er en person ental, så hedder det as, vores hjælpeusandsord igen, som står nu i en person ental. Og det er derfor, vi skal huske vores hjælpeusandsord. Ikke også? Og som sagt, eller som jeg sagde lidt før, vi kan sagtens udelede vores subjektspronomen her, yo, du, el, og så videre. Det kan vi sagtens udelede. Der er ikke nogen problem med det. Og så har vi kigget på usandsord comer. Vi har sagt, at når vi arbejder med et regelmæssigt usandsord, der i navneform ender på r, så fjerner vi de sidste to bogstaver, og så tilføjer vi ido til stammen. Som det står her. Comer, usandsord i navneform, så finder vi frem til stammen. Så ser vi på, at når det er et usandsord, der ender på r i navneform, så skal jeg tænke på endelsen ido, når jeg arbejder med før nutid. Og så tilføjer jeg endelsen til stammen. Og så hedder det comido, det vil sige spist. Og der kan du se i ental, yo he comido, du has comido, él, ella, usted ha comido. Det betyder, at jeg har spist, du har spist, og så har vi han har spist, eller hun har spist, eller de har spist. Og det er ental, første enden og tredje person. Og så har vi det i flertal, nosotros hemos comido, vosotros habéis comido, ellos, ellas, ustedes han comido. Og ligesom vi så det lidt før, altså comido, den får ikke lov til at ændre sig. Det er dejligt nemt. Det er bare comido hele vejen ned til tredje person flertal. Men det, der ændrer sig, det er vores hjælpeusandsord, som vi skal selvfølgelig tage med, når vi bygger de her sætninger. Og så kigger vi til sidst på usandsordet vivir. Og det er faktisk
ligesom vi gjorde før, det er samme fremgangsmåde, vivir, og så har vi starten, og så har vi endelsen, ido, og så tilføjer vi endelsen til stammen, så her det vivido, som betyder både. Så lad os lige kigge på indtal i første omgang. Yo he vivido, tú has vivido, él, ella, usted ha vivido. Og så kigger vi på flertal. Nosotros hemos vivido, vosotros habéis vivido, ellos, ellas, ustedes han vivido. Så igen, vivido får lov til at ikke at ændre sig. Det, der ændrer sig selvfølgelig, og som vi har set før, det er vores hjælpeudsagnsord. Så det, som vi skal huske, når vi arbejder med før nutid, det er først og fremmest vores hjælpeudsagnsord, eller hjælpeverben haber. Og haber ser sådan ud. Det er has, ha, hemos, habéis, og så det han. Og så har vi vores endelser, ikke også? Og det er for eksempel, når vi har et udsagnsord som hablar, vi kan også have andre udsagnsord, for eksempel estudiar, trabajar, så tilføjer vi ado, og så hedder det hablado. Og så har vi comer, udsagnsord, der ender på r i navneform, og så er det faktisk endelsen ido, når vi arbejder med før nutid, og det ser sådan ud, comido. Og så har vi vivir til sidst, udsagnsord, der ender på ir, og det er igen endelsen ido, når vi arbejder med før nutid, og så her det vivido, selvfølgelig. Så, jeg håber, du har nyt denne her lille video. Jeg beklager igen de små eller store fejl i forhold til min dansk, men jeg gør mit bedste selvfølgelig. Hvis du vil vide mere om spansk grammatik, eller hvis du er interesseret i at få noget gratis undervisning, så kan du bare gå ind på hjemmesiden her, hvor du har adgang til en hel masse undervisningsmateriale plus nogle gratis undervisningstimer hos mig. Og selvfølgelig, hvis du kan lide, eller hvis du kunne lide videoen, så skal du bare dele med dine venner, eller dem, der kunne være interesseret. Jeg siger mange tak herfra, og jeg lover, at jeg kommer med flere videoer. Mange tak.